Aarhus Rundt. Gadeløbet Classic Race Aarhus indtager gaden omkring Mindeparken i dagene 13. til 15. maj. Vi er glade og vi er meget stolte over at kunne præsentere rigtig Formel 1-racer ved årets Classic Race. Der er ganske få byer i Europa, der kan præsentere et gadeløb, siger en glad formand for fondsbestyrelsen, byrådspolitiker Niels Brygner. Borgmester Nikolaj Vammen fik mulighed for ved et pressemøde at sidde i en Formel 1-racer. Sådan. Ja. Og så kommer der et ret på. Så kommer der sørme også et ret på, ja. Så du, så du er der har styrelsen i byen nu. Jeg vil sige, at den har aldrig forladt mig. Her i de her helt fantastiske omgivelser, vi har omkring Ydernæs og omkring Mindeparken, der er det sådan, at vi den 13. til 15. maj har fået en helt fantastisk mulighed for nemlig i Smilets by at vise Formel 1 for første gang i historien. Der har tidligere været Formel 1 i Danmark, men det er første gang her i Smilets by, at vi skal køre Formel 1, og de skal ud på banen. Vi har fået kontakt med nogle engelske teams, så der bliver mellem 10 og 12 biler, som kommer til at køre rundt her den 13. til 15. maj. Jeg synes jo, det er fantastisk, at Classic Car Race kommer tilbage til Aarhus her til sommer, her i maj måned, og det er jo sammen med Sculpture by the Sea og U21-mesterskaberne med til at gøre det her til en sommer, hvor der kommer til at ske så meget i vores by. Og det her arrangement var jo allerede sidste år med til at gøre Aarhus til en by for motorsport og for classic cars. Og med det her, så får vi så også Formel 1 for alvor til byen. Det er jo normalt noget, man ser som eksotiske løb rundt omkring i verden. Men nu får vi en smagsprøve på, at det også kan være her i Aarhus. Så jeg synes, det er fremragende, og jeg vil gerne sige tak til alle de frivillige, der er med, til Niels Brygner og de andre folk, som er med til at sørge for, at der vil blive truttet i hornet og kørt stærkt på en rigtig, rigtig god måde her i Aarhus om ganske kort tid. Det er ikke nødvendigt, så længe man har fat om rettet. Man kan jo køre fra alle budgetproblemerne. Det er også grønt. Det er i hvert fald gode besparelser. Tænk over det.